Der er nogle vilkår for de her køb. Det er fællesskabet, eller beboeren i den enkelte by, hvis dem, der køber, der skal sørge for at finansiere købet og eventuelt istandsættelse. Og det kan man jo gøre ved en belåning. Det kan også være, at man har penge stående i banken. Hvis at det er nødvendigt med låntagning, så kan man godt forudse det problem, at, at realkreditinstitutterne vil være noget tilbageholdende med at give lån. Det er det i hvert fald i dag. Så der vil vi fra statens side tilbyde en statsgaranti for de lån, der bliver nødvendige. Sådan så, at det er muligt at låne pengene, både til køb og til nødvendig istandsættelse. Altså, jeg forstår ikke, hvordan kan du sige, at vi skal købe noget, som vi bagefter er lejere i, og så skal vi øve til at betale istandsættelsen i noget, vi bruger til leje i, som vi selv har købt? Har I tænkt på noget leje? Undskyld. Sagde du ikke det? Undskyld, forstår jeg ikke. Det er mig, der forklarer mig dårligt. At du siger, at vi kommer ikke til at eje det her, vi bruger til leje. Nej, I kommer til at eje. Det er, hvor man køber bygningerne. Så kommer man til at eje bygningerne. Men det, jeg siger, det er, du kan ikke lave det som en ejerbolig. Du kan lave det som en andelsbolig, eller man kan have en fond, som ejer det, eller en anden juridisk organisation, som så lejer ud til dem, der bor der. Så dem, der bor der, de ejer det ikke? Det er det, jeg siger. Det er det, jeg siger. Ja, de ejer det ikke. Ja, hvis de bor, hvis de er med, de laver det som en andelsboligforening, så ejer man en andel i bygningen. Men de skal stadigvæk selv finansiere købet. Ja, det skal fonden så, hvis det er en fond eller en andelsboligforening. Det er jo beboerne, som sammen laver en andelsboligforening. Ja, jeg kan bare pointere, det sådan, det hænger sammen. Så yes. Vi skal både have udgiften og ikke den ret, der ligger i at eje det. Vi skal ikke kunne lave profit, altså. Hvis det er en andel, vil man eje sin andel. Det svarer sådan en almindelig andelsforening. Det jeg bare siger, det er, du kan ikke, det er ulovligt at lave opdele flerbrugerejendomme i ejerlejligheder, som opfører på det tidspunkt her. Nej, forvisforståelsen opstår ved, at det er bygningen, vi køber og kommer til leje, og med grunden under bygningen, det kan sætte sig, og derfor skal vi til at leje for det. Ja. Ej, det er godt klar. Det, jeg reagerer på, det er, hvis du havde en andelslejlighed ude i byen, for eksempel, og investerer i en istandsættelse, så er det jo en investering i ens egen andelsbolig. Hvorimod her, der bruger du sådan set til leje i din andelsbolig, fordi du får ikke den profit ud, som du får ude i byen. Den ryger heller ikke til fællesskabet, for der skal ryge til staten. Det som står her, det er, at hvis nu, at man sælger bygningerne videre til, til tredje mand, det vil være relativt billigt på en fornuftig pris for staten, og bagefter sælger bygningerne videre til en spekulant, whatever, så skal en eventuel gevinst tilfalde staten. Det er sådan det, der står her. Det, der selvfølgelig også ligger her, det er, at at staten vil simpelthen have sikkerhed for, at man ikke får ære noget væk her, som så bagefter, nu tager børnehaven. Børnehaven bliver lavet om til noget andet, og så skoer man en gevinst på det. Det er selvfølgelig ikke sådan, så hvis man har istandsat noget, og bagefter sælger det videre, så skal staten have det, som man har istandsat. Det her gevinstklausul skal udformes sådan, så den tager højde for en almindelig prisudvikling, og af den istandsættelse, som man har lavet i bygningen. Det kommer til at svare til den måde, man er i stand til at bruge i en anden del. Ja. Også med værdien. Ja. Altså, det er noget, som vi skal udfolde præcis med nærmere vilkår. Jeg siger bare, at det er et vilkår fra statens side, og ja, det er noget, som jeg må sige her, det er noget, som der politisk spiller ret meget vægt på. Må jeg spørge om noget? Hvordan kan det være, at I kan sælge sygemiddelstationen, og så siger vi, at I kan købe... Nej, ved I hvad? Hvis I skal sidde og spørge hele tiden, så er det så vildt om at tage et hold, for vi falder om lige. Jeg siger bare, hvordan kan det være, at I kan købe sygemiddelstationen, når de siger, at vi ikke kan købe grunden i delområde 2 og 3? Hulda, det der, det er sådan polemisk, for det kan vi ikke. Hold stop, jeg vil gerne lige vide, du siger, at hvis boliger bliver solgt videre, så må det godt kapitaliseres. Jeg går lige også lige videre nu. Det er væsentligt, at uanset hvem der er, der køber, så vil alle beboere med brugstilladelse skulle tilbydes at blive boende. Og hvis de ikke er med, hvis nu laver en andens boligforening, så hvis der er nogen i denne her bygning her,
hvis det er fællesskab, som organiserer sig med en anden boligforening, som ikke ønsker at have en andel, så skal de tilbydes at blive boende som lejere på almindelige lejevilkår. Altså staten vil ikke have, at der er nogen, der bliver smidt ud, som har brugstilladelse. Hvis de skal have tilbud om en lejekontrakt. Hvis I ønsker at gå videre med den her model her, så vil de endelige købspriser de vil blive udmeldt i forbindelse med de konkrete tilbud, vi laver for hver enkelt ejendom. De vil altså ligge på det niveau der, det kan være, der bliver nogle småjusteringer. Så skal jeg endelig også sige, for god ordens skyld, Folketingets Finansudvalg skal godkende det her salg her. Det vil vi praktisk gøre på den måde, at hvis I siger, at I godt vil gå videre med den her løsning, så vil vi gå til Finansudvalget umiddelbart efter, og så bede om deres forhåndsgodkendelse, at vi sælger med de her betingelser her, sådan så vi ikke hver gang, vi skal sælge en bygning, hvis det bliver i flere etaper, at vi skal til Finansudvalget. Det bliver simpelthen forbøvlet. Så har vi, for at kunne vise lidt, hvordan at økonomien kan se ud, så har vi lavet nogle regneeksempler. Lad os sige, de er vejledende. Man kan jo lave mange forskellige typer af lån en dag. Og det er helt afgørende for, hvordan at økonomien kommer til at se ud. Vi har taget sådan nogle almindelige standardlån i den lidt mere sikre, i den sikre ende, altså fastforrentet. Og så har vi nogle antagelser om, hvad koster det at drive det her. Hvad har man driftsudgift til vedligeholdelse og skatter og den slags. Jeg spørger mig, om jeg får det her penge. Ja, ja, ja. Vi skal nok få den bagefter. Hvem skal vi huske, at det er krogen? Hvad? Det er uden vores børnehaver, vores grænser. Det er rene omkostninger til de bygninger. Okay, det kunne jeg betale og til. Det er ikke regnet med i. Det skal vi huske at lægge oven i. Ja. Altså, hvad I laver af andre ting ud over det her, det blander vi sådan set ikke i. Vi bare for at give nogle eksempler, hvordan økonomien kan se ud i det her, der synes vi vil være godt for jer at se, hvordan det kan hænge sammen. Ikke? Rosenhuset ligger en bymæssig del, er efter vores opgørelse omkring 314 kvadratmeter højt. Det medfører en salgspris på lige omkring 1,1 million kroner. Inklusive grund? Ja. Der har vi så regnet årlige driftsomkostninger. Det har vi skønnet til ca. 300 kr. Per kvadratmeter. Og det indeholder altså skatter, det indeholder vedligeholdelse, det indeholder, hvad man nu har af løbende udgifter, og renhold af fællesarealer og bidrag til en grundejerforening, som skal man også have, som kan sørge for forsyningsledning og alt den slags. Det kan man vælge at organisere mange måneder, mange måder, og økonomien kan se forskelligt ud. Det her, det er, hvad det koster normalt. Okay, men de kan godt gå i Christianias kasse, for eksempel. Det har vi ikke nogen holdning til, hvordan det bliver valgt at organisere. Vi har bare lavet nogle regneeksempler, som svarer til, hvad det koster ude i byen, så at sige, ikke? Altså, der var en årlig driftsomkostning, vi skyldte til lige 88.000. Med det lån, som vi havde før, omkring en 63.000 i årlig ydelse. Og det giver en månedlig udgift på lige omkring 12.600 for de beboere, som bor i Rosenhuset. Hvis det er dem, der køber, hvis det er fællesskabet, så er det selvfølgelig 12.600 for fællesskabet udgift til den bygning. Hvis man vælger at istandsætte med den udgift, som vi lagde ind, den er 8.700 kroner per kvadratmeter gennemsnit. Det kan være højere, det kan være lavere. I kan sige, det skal være lavere, men det er ikke som sagt, det er bare et regningseksempel. Så vil den månedlige udgift være omkring 24.000. Jeg skal sige, der er ikke nogen krav fra statens side om istandsættelse af bygningerne i forbindelse med salg. Dog vil der være noget i forhold til fredede bygninger. Er det alle fredede bygninger, A, B og C? Og vi har kun én type. Men det er ikke sådan, at vi siger, at der skal i stand til bygninger derude. Altså vi siger, at det må vi op til boende selv. Vi har bare lavet som regneeksempel, for at I kan se, hvordan det er. Den grønne hal. En fin bygning der. Den ligger i del nummer 2. Så det kan vi sælge bygningen, men vi kan ikke sælge grunden. Efter vores opgørelse, så er omkring 1270 kvadratmeter, giver en salgspris på knap 1,3 millioner kroner.
en årlig grundleje på omkring 190.000. Her har vi så regnet med de samme driftsomkostninger på 300 kroner per kvadratmeter. 350.000. Og en årlig ydelse, det giver, den der salgspris giver sig en årlig ydelse, men det lån, som jeg havde før, på just omkring 73.000. Den månedlige udgift, de der to lagt sammen, giver dem 12, giver lige omkring 52.000. Hvis man igen vælger at istandsætte med de her 8.700 kroner per kvadratmeter, så havner vi på en månedlig udgift på lige omkring 89.000. Men altså også er i stand for 11 millioner kroner. Børnehuset. Har vi betegnet som et socialt formål? Det kan man ikke være i tvivl om. Også af eget grund. En salgspris på 166.000 med samme antagelse om de årlige driftsomkostninger, 300 kroner, og en årlig ydelse på det her lån på 9.700 kroner. Det vil så give en månedlig udgift på omkring 8.500. Og hvis man vælger igen at istandsætte og bruge penge på den, på det niveau jeg sagde før, lige omkring 22.500. Så det vi gør her, det er altså at sige, at man kan se, at siger, at de sociale og kulturelle tilbud skal have gode muligheder for at blive. Og det er det, vi gør ved at lave nogle relativt lave priser. Beboerne på volden, det her det gælder begge løsninger, jeg kommer tilbage til en anden, men denne her, det gælder altså for begge løsninger. Det er, der kan staten ikke sælge. Det er lige omkring 4.500-5.000 kvadratmeter, som jeg husker det i alt i alt. Det er altså ikke så meget. Dem skal man leje af staten. Undskyld, der er lige et spørgsmål. Hvad er det? Er det grundareal, eller er det beboet? Det er beboet areal. Ja. Der vil blive huslejen, den vil være omkring op til 450 kroner per kvadratmeter. Det skal fastsættes i boligreguleringsloven. Regler. Det er det der råd 3. Det er på volden. Det er primært verdalbygningerne. Dem sætter staten i stand. Det vi sætter i stand i forhold til, det er primært sikkerhed og sundhed. Så det bliver altså ikke en total renovering af ejendommene. Beboerne i selve husene, de skal som sagt leje jorden under huset. Og den vil vi, som der står her, fastsætte ud for en markedsmæssig betragtning, men under hensyn til Christianialoven. Det der står i Christianialoven, det er, at beboerne generelt skal have økonomisk set mulighed for at blive boende noget i den retning i hvert fald. Så den vil altså ikke blive fastsat til, så om det var strammersvitter, selvom der er god udsigt. Hvis beboerne ønsker det, så kan man altså vælge her at sige, at fællesskabet skal være mellemudlejer i den her løsning. Det vil sige, at man kan sige, at jeg ønsker egentlig ikke at leje direkte af staten. Jeg vil gerne have, at det er fællesskabet, der leger, og så leger jeg af fællesskabet.